Kan du fortælle, hvad det er for en operation, du er i gang med på 6 volts batteriet? Jeg fylder vand på det. Hvorfor gør du det? Der var ikke nok vand på. Nå. Hvor meget skal der være? Det kan man se sådan, altså batterikassen her, den er sådan gennemsigtig. Så kan man se. Nå. Altså, som jeg forstår det, så er det vigtigste er lige, at det kommer op over de her elementer. Ikke? Ja. Hvor langt kører sådan en Volvo på 1 liter vand? Det er et godt spørgsmål. Det første gang, jeg prøver at hælde vand på. Ja. Og der kan jo ikke være forsvundet mere end... hvad kan det være? Altså ikke mere end 3 deciliter, tror jeg. Og med alle de kilometer, jeg kører, så er det faktisk rigtig flot. Altså hvis det, bilen er fra 55, ikke? 56. Så er det jo, man kan sige, det er langt på 1 liter vand. Ja, det er ikke noget sludder, det du siger der, fordi er det ikke fuldstændig ligegyldigt, hvor gammel den er? Ikke der, hvis du er sidst blevet hældt vand på i 56. Det ved jeg jo så, eller jeg købte bilen i 12, ikke? Så... Ja. Men jeg kan garantere for, at siden jeg har købt den, der er der ikke blevet hældt vand på. Aha. Hvad, nu med vand på batteriet, hvilken hastighed forventer du så at kunne nå op på hen over Flugplatz? Må ikke, at den nu kan spænde op over 100 som en mis. Som en mis? Aha, ja. Vel, ja. Godt. Jamen, det var jo kun vand. Nu skal der også strøm på. Hold da op. Og der vil jeg hente et andet aggregat. Godt. Må jeg også stille det på din disk?